Ja, det er dejligt i Crow. I aften der har vi haft vores første tale i år, og her i 2014. Og jeg tog udgangspunkt i min nytårsprædiken, hvor jeg talte om fadervor. Og det er jo altså lidt specielt, når man sidder og beder fadervor, og så beder man faktisk give sig det vores daglige brød. Og der er nogen, der har sagt, at man skal være klar over, når man beder, så får man altså, hvad man beder om. For da mødet var slut, og jeg havde sagt amen, så gik vi herud, og så stod der sådan en masse herligheder fra... Ja, godt nok er det doktoren i Sønder Omme, der holder afskedsreception, men alligevel er hans søn har kørt alle de her herligheder ind til os. Så ja, det er godt. Man får det, man beder om, ikke? Det er rigtig godt. Ja, rigtig godt det her. Altså, jeg er ikke så glad for tomat, så den lader jeg ligge til nogle andre, men hold da fast, det er god mad der. Chris, tak for, jeg ved ikke hvor mange års tro tjeneste i Sønder Omme, men du slutter med stil, det må jeg bare sige. Det må være lægens natmad. Det er lægens natmad, ja, det kan man sige. Og det er ikke dyrlægens natmad, men det er lægens natmad. Det er tak. Dyrt, det er Birte og Chris, tak for mad, og Jesus, tak for det daglige brød. Amen. Amen.